Og så skal du sige kør. Nej, det gør man ikke. Det gør man ikke. Afsluttet. Men det fede ved den her historie er jo, den er uafsluttet. Han tog lige af. Stefan. Det tror jeg også, det tænker jeg frem til. Forrest på 5, så går det. Jeg ved det ikke, hvor meget. Skal vi være her? Ja. Ej, der var lavet sådan nogle jumper foran os hele tiden. Altså, vi har overhældt det anden gang, vi overhældede det. Vi var lige inde og få noget at spise. Så siger Therese, de er 5 km fra, så sagde jeg bare sæmmet i bunden nu. Det var jo fordi, vi holdt ind. Det var lang tid, vi holdt ind. Vi holdt ind i times tid. 2 timer. Og der er condition i sådan en Mercedes der. Nej, nu er vi ved Døndalen. Vi skal ud og se helligdomsklipperne eller sådan noget vandfald. Ja, let's go. Vi er herude i en skov på Bornholm, og vi skal til at vandre tur. Ja, vi skal se vandfaldet. Nu er vi på Bornholm jo, og vi skal ud og se Døndal vandfaldet, som er Danmarks største vandfald med en fald på 16 meter. Husk, det var der, du klatrede sådan, Silas. Ja, det var ret sjovt. Det var godt noget vågen. Ellers sagt. Du er så sej. Så ser vi, jeg kommer helt ned igen. Sådan. Isabella. Du giver high five. Hej. Jamen, jeg er slet ikke lige forberedt. Helligdomsklipperne. De er meget hellige. Og de er lige her omkring. Og det er en klippeformation i forskellige størrelser. Ja, tak. Kom. Man kan jo bare lige... Ej, det er godt. Okay, nu er vi inde i grotten på Bornholm. En af de eneste steder i Danmark, hvor der lever den her specielle edderkoppeart. Fugleedderkopper. Vi står på Svanike Bryggeri herovre og skal til at frokost. Så det er lækkert. Jeg ser, at der er jo et gammelt fæstningsværk herovre med kanoner. For at beskytte dengang, at Rusland prøvede at invadere Bornholm i 1834. Spændende. Tror jeg. Eller var det svenskerne? Åh. Har du fået salaten op? Så lavede han lige en røget sild. Det er jo sådan noget med, at man lige kan... Gik det virkelig så godt? Æggeblomme på. Det hedder sol over Gudhjem. Sådan, så er der sol over Gudhjem. Det var sådan en torskefinde og sild, eller også de spiste deres røde sild i gamle dage. Den er let, den der. På Dueodde Strand. Her er der sand. Alle de andre steder, der er der sten. 2,5 time. Og de andre, de er på Balkan Strand, men jeg tror, de er på vej. Hej. Vi er lige kommet til Dueodde Strand, og vi skal ud og bade. Det er bare en lækker strand. Der er ingen sten, ingenting. Saltvand. Velkommen til den lækreste strand på hele Bornholm. Ja, det er en lortestrand. Men der er god pizza. Og i hvert fald her, hvor de gamle konger, de badede. Så ligger der lige en lille gris der. Den filmer der lige nu. Silas. Dejligt. Det regner. Nej, hvad ved vi om bisonotteren? Det er jo den europæiske bison, der er herude, som jo næsten var uddød. Den var nede på 40 individer, og nu er den oppe på 7.000. Anderledes fra den amerikanske bison. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Den er anderledes. Og så har man sat, jeg tror det var 12 ud herude, og nu er de oppe på 22. Helt vildt mange billeder af nogle træer. Welcome to Discovery Channel. Today we are checking out this crazy
right over there. Enhance. Get its right side. Yes. Yeah. It's enhance. Wow. Yeah. Very beautiful. As you can see, this is the buffalo's natural habitat. Usually it spends around 12 hours eating leaves, grass and greens all day long. Not on the weekends. Not on the weekends. Hvis du løber ind derfra og sniger dig ind på den, og så løber den, driver den her vej. Det er jo en ungkalv, ser man tydeligt. Velkommen til perlen af Bornholm. Det her det er jo Pejlsøen. Jeg ved ingenting om noget. Den kan bare det der, og så lidt af det andet. Det her det er et gammelt stenbrud, og det her det er stenbrudsarbejdernes gamle arbejdsstil. Og så begyndte det at regne, og så blev stenbruddet fuld af vand. Så kører vi igen, hva'? Sugen af informationer. Ja, så er vi ved Opalsøen, som jo er et gammelt granitbrud, som lukkede en gang ved et vis årstal. Og så har vi svævebanen, man kan tage, og man kan hoppe ned her med et 8 meters halløj. Og tyskerne under 2. verdenskrig overvejede de faktisk at bruge det her til at lave ubåde. Men det blev aldrig til noget. Bonusinfo. Jeg kan godt se det. 20. Ja. Og lige husk at smile dernede. Oj! Det var tog. Kom nu, Stefan. Kom nu. Wow. Det sidste. Lille. Var det far? Ja. Sådan af. Ej. Ej. Jeg har fået dig. Ja, jeg skal ud og spise på røgeri. Og vi endte så på det forkerte røgeri, så nu har vi fundet det rigtige, hvor alle de andre venter. Det var perfekt. Okay, så vi er ved Hammershus, ved siden af Opalsøen, og vi skal op deroppe. Og det glæder mig til. Nogen vil kalde det den kinesiske mur. Nej. Nå. Deroppe, Stefan. Se, hvad jeg håber, du falder. Sæt den godt med den form. Det du havde den på. Nej, jeg ved ikke. Jo. Der var fuld af mennesker sådan over alle tingene. Der var sådan over på den der by der. Hvor fylder en til dagen? Ja, vi kun 3, 4. Du tænker mig. Ja.